Halløj og glædelig 22. december. Børnene plagede mor og far om at ringe til internatet. Dyrlægen havde talt om lige fra de vågnede, og far fortalte for 20. gang, at dyrlægen havde ringet til internatet og fortalt dem, at de ville komme og hente Felix i dag. Lige så snart de kom fra arbejde og skole. Børnene skulle jo også i skole. Sidste skoledag inden juleferien. Og for første gang siden Felix forsvandt, glædede de sig sådan rigtigt til juleferien. De glædede sig så meget til snart at se Felix igen. De tænkte på, hvor bange han havde måttet være. Stakkels Felix. Det var irriterende, at de møgmennesker, der havde kidnappet Felix, ikke havde efterladt en adresse, for så ville børnene have meldt dem til politiet. Far mente dog, at det ville de nok ikke få så meget ud af. Det var deres egen skyld, at Felix ikke var blevet øremærket og chippet. Men faktisk havde far allerede aftalt en tid med den flinke dyrlæge om at få ham fikset og mærket. Børnene glædede sig faktisk til at møde den flinke dyrlæge, så det var da noget at se frem til. Nå, men nu er det første juleafslutning på skolen, og så var det tid til at hente Felix. Børnene vidste, at tiden ville gå langsomt i dag. Meget langsomt. Sådan er det jo altid, når man venter på noget godt. Felix blev vækket om morgenen af en, der puffede til ham og sagde, "Vågn op, din lille sovetryn." Felix havde sovet rigtig godt for første gang, siden han var blevet kidnappet. Han var så sikker på, at Karse nok skulle hjælpe ham. Og det var selvfølgelig Karse, der vækkede ham. Nu. Hvad har du fundet ud af? Har du besøgt børnene? Kommer de og henter mig? Ja, Felix bombarderede Karse med spørgsmål. Rolig nu, sagde Karse. Lad mig dog svare på det, du spørger om, før du spørger om noget nyt. Felix tav og ventede på Karses svar. Han fortalte, at han havde fundet børnene, men han ikke vidste, om de havde fundet Felix. Han ville tage hen til børnene, når de kom fra skole, og tjekke efter. Fluffy glædede sig også sådan på Felix' vegne. Men Felix så også, og hun var lidt ked af, at Felix snart tog hjem, og hun skulle sidde endnu en jul i sit bur. Stakkels Fluffy. Felix tænkte, bare jeg dog kunne gøre noget for hende. Måske få familien til at tage hende med hjem også. Det var faktisk en god idé. Så det tiskede han og Karse lidt om. Han måtte jo have Karse til at sige det til børnene. Han kunne jo ikke tale med dem. Ved middagstid kom der en ældre dame, som faktisk kom hver dag og gav misserne godbidder og snakkede med dem. Nej, ikke rigtig med dem. Mere til dem. Hun stoppede ved Fluffys bur og sagde, "Ved du hvad, Fluffy? Min gamle kat er ikke mere, og mit hus føles tomt. Vil du gerne med mig hjem?" Og trods Fluffy ikke havde lyst til at forlade Felix, blev hun så glad. Nu var det hendes tur til at få et hjem, og hun lovede damen, selvom hun selvfølgelig ikke forstod noget af damen, at hun ville blive den sødeste og mest velopdragende kat, hun nogensinde havde haft. Fluffy sagde pænt farvel til Felix, og så drog hun afsted til sit nye hjem. Karse havde i mellemtiden været et smut hjemme hos børnene, som fortalte ham alt, hvad der var sket. Og de ville hente Felix senere. Karse smuttede tilbage til Felix med beskeden. Han blev noget forbavset over, at Fluffy var væk, men Felix fortalte ham hvorfor. Og Felix glædede sig til, at det snart var hans tur til at blive hentet. Jeg tror, vi stopper nu. Kan I nu have en rigtig dejlig 22. december. 2 dage tilbage til jul. Pas godt på jer selv, og pas godt på hinanden. Hej hej.